Så er jeg klar med ugens blog. Lidt tidligere end jeg plejer. Det plejer jo at være fredag. Men i den her uge, så bliver det allerede onsdag. Og det er fordi, at jeg faktisk trækker stikket på fredag. Og skal samle sammen på mentalt overskud. Og det har jeg bestemt, det bliver på fredag, hvor jeg gør det. Nogle gange skal man jo faktisk planlægge og trække stikket. Og det har været nødvendigt for mig, i hvert fald i den her omgang. Og det er faktisk også det, jeg tænker mig at blogge lidt om i dag. Det her med at trække stikket. Og det har jeg, fordi at jeg har hørt lige et stykke tid nu, min omgangskreds og min omgivelse sige til mig, at Monique, det var meget sundt, om jeg lige trak stikket lige et øjeblik. Og det handler om, at jeg har for meget om ørerne, og for mange ting at se til, for mange ting, jeg gerne vil have hænderne i. Og jo, det kunne jo være meget sundt. Og jeg synes jo faktisk, det er en rigtig, rigtig fin betragtning, at sundhed, det er meget mere end bare mad eller motion, og det helt konkrete fysiske, vi kan gøre, men også det, der handler om, hvordan vi har det, vores mentale og psykiske overskud, at det faktisk jo også er noget omkring sundhed. Så nu vil jeg tanke op på mit eget overskud, og det vil jeg ved at planlægge mig ud af det faktisk, at nu trækker jeg stikket. Nu står det bare i mentalt overskudstegn faktisk på fredag, for det er det, der kan lade sig gøre i mit liv. Men jeg kunne rigtig, rigtig godt tænke mig at høre, hvad I har erfaringer derude i forhold til det her med at trække stikket. Hvordan kan man gøre det? Hvad skal der til for at tanke op på det her overskud, så vi faktisk har mulighed for at have det godt og være til stede og nyde vores liv. For på den måde også føle sundhed. Hvordan gør I det? Kunne I ikke smide nogle kommentarer enten her i kommentarfeltet på hjemmesiden eller på Facebook-siden, så vi alle sammen kan få glæde af, hvordan det nu lige er, vi kan trække stikket. Det vil jeg i hvert fald sætte stor pris på, og håber, vi kan få gang i en rigtig, rigtig god erfaringsudveksling. Og så tror jeg faktisk, at det var ordene for i dag, og så vil jeg glæde mig til at blogge igen i næste uge med fornyet energi.